Hallo Norden, er der nogen hjemme? Ja, det er der da i hvert fald. Og i dag, jamen altså, der skal vi jo høre en hel masse spændende ting, altså fordi vi har inviteret et par stykker ind i studiet. Og den første er Carl Smart, og hvor er han? Han er der, yeah! Og hvordan var det så at studere i Norge i et helt halvt år? Den overdrevede lærer. Lad mig sige for starten, du ikke finder sødere piger i de norske jenter syd for polarcirklen. Wow! Sådan, så der har været noget at studere der, hva'? Jeg har i sandhed fundet glæden ved at studere efter at have været i Norge. Og jeg glæder mig til at studere mere, hvis du forstår, hvad jeg mener. Okay, ja, det gør jeg da i hvert fald. Og tak til dig, Carl Smart. Det er altid at have dig herinde i studiet. Smart! Carl Smart! Sådan, bravo! Og så, mine damer og herrer, har vi inviteret en anden gæst her i studiet, og det er en svensker. Helt præcist en svenske flikker. Gunilla Söderqvist, mine damer og herrer. En hånd til hende også. Og så er det jo lige der med, hej Gunilla, og du har jo arbejdet i Finland her i sommer. Altså, hvordan var det, og hvad fik dig til at arbejde der i Finland? Men det var at jeg alltid hade drömt om att komma till Finland. Det är alla drömmars land. Men det är så jättekul. De 2000 Söderslandet, men jag vill aldrig glömma det. Det är så fantastiskt, så jättekul. Jag drömde rymmen och fyll inte den. Hur många kan säga det? Okay, sådan Gunilla, det må jeg nok sige. Jamen tak til dig, Gunilla Söderqvist. Lad os alle sammen give hende en hånd. Yeah! Woo! Okay alle sammen, det var alt for i dag fra Hallo Norden. Og skal vi ikke bare sige hallo, og hvor er du henne? Du er ude at arbejde, du er ude at rejse, du er ude at studere. Sådan, kom ud med jer alle sammen, er I med? Woo! Oplev livet ved at leve det. Bliv glad i låget ved at rejse, arbejde og studere i Norden.